I anledning af Børnehjælpsdagens 110 års jubilæum besøgte kronprinsesse Mary bostedet Home i Hundested. Her bor 7 anbragte unge, som havde ønsket sig et besøg af kronprinsessen. Og det blev til en mindeværdig dag, hvor der var plads til både smil og til tårer. Under besøget sad kronprinsessen ved et bord sammen med de anbragte unge og lyttede til gribende fortællinger fra både nuværende og tidligere beboere om bostedets og deres egen historie. I har mødt kronprinsesse Mary i dag. Hvordan var det? Det var helt fantastisk. Det betød rigtig meget for mig at møde hende. Fordi at jeg synes, hun gør noget godt for andre mennesker. Hvad synes du? Jeg synes, det var rørende. Jeg har jo altid sådan set op til hende, fordi hun er så god ved andre mennesker. Og er ikke lige så sådan, hun er meget sådan afslappende og tager tingene, som de er. Og er meget sød over for andre mennesker. Og imødekommende, og vi hører på, hvad vi har at sige, og stiller gode spørgsmål. Altså, interesserer sig for det, hun kommer ud til. Altså. Og I var meget rørte, da hun kom. Hvordan kan det være? Men, altså, vi havde gået set op til det i rigtig lang tid, forberedt os på det i rigtig lang tid. Og det var egentlig ikke rigtig gået op for mig, sådan rigtigt, men det vi så stod på række og ventede på, at hun kom, og fotograferne stod klar, og bilerne så kom, så tænkte jeg, shit, nu er det nu, altså. Nu skal jeg virkelig møde hende, og så væltede tårerne bare ud af mig. Altså, så kunne jeg simpelthen ikke hold glæden inden mere, altså, så var det rørende for mig. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.